Hej, jeg hedder Line, og jeg går på Karlund Efterskole. Ja, og jeg hedder Camilla, og jeg går også på Karlund Efterskole. Og det har givet mig rigtig meget at gå på Karlund Efterskole, fordi at, jeg har været meget genert pige, og det er jeg så overhovedet ikke mere særlig meget efter jeg kom på Karlund. Ja, og det får en til at sige meget mere i timerne, altså man tør at sige lidt mere, og man tør at være lidt mere åben, og så ikke er så bange for, at man siger noget forkert. Det har også været godt at gå på efterskole, fordi at så går man sammen med andre, der er ordblinde, så føler man ikke sig så alene mere, som man godt kunne gøre for sin gamle folkeskole. At man var den eneste ordblinde. Så finder man ud af, at der faktisk er helt vildt mange andre. Ja, når man bare sad og var den eneste ordblinde i sin klasse, og sådan sad og alle de andre var mega gode. Så det er dejligt at komme et sted hen, hvor man er ens på en måde. Har de samme svagheder.